Er I klar? V for vildbasse. Det lugter lidt af. Sejr. Mit højeste kill game er lige omkring de ene kills. Nice man, så er vi tight. Så har vi en delt rekord. Chakalak, chakalak. Det er ret sindssygt det der. Så får jeg lige serveret et Chuck gameplay her. Fuck Chuck gameplay, vi vil se noget Lejrebulls gameplay. Vi vil se noget OG Bull gameplay. Jamen boys, jeg kan give jer Lejrebulls gameplay, hvis ikke vi finder Lejrebull. Johnny har vundet én gang i den her sæson. Fake news, der var bull bag dig. Var der et bull bag mig? Oh shit. Kan vi please få noget Lejrebull i chatten? Vi har Lejrebull her. Det er hyggeligt. Jeg tror ikke, det kan blive meget bedre end det her chat. Jeg tror, I skal virkelig... I skal føle jer heldige. I skal føle jer privilegerede og specielle. Det bliver ikke meget bedre end det her. Det gør det altså ikke. Det her, det er toppen af dansk Twitch. Hey blokken, og velkommen tilbage til min kanal. Må jeg stream snipe? Lad mig se en gang. Nej. Chat. Vi er i en vaskeægte top 12 situation. Og der har jeg har brug for alle nu. Ikke gå i panik. Der er ingen, der skal gå i panik nu. For det er en top 12 situation. Jeg er typen, der fungerer bedst under pres. Jeg har bare brug for, at alle ikke går i panik nu. Okay, jeg kan mærke, at jeg får lidt sved i hænder. Men det er ikke noget, der gør noget, tror jeg. Koldt vand i blodet, gutter. Lige præcis. Møder man fjenden, lad være med at gå i panik. Det er ikke engang sikkert, at han har set en. Det er ikke sikkert, at han har set dig. Stille og roligt. Tag dig god tid. Der er en fjende. Okay. Okay, en lille... Okay, jeg er ved at gå i panik nu. Jeg har rocket launcher frem som det første. Det jeg tænker, det er den eneste udvej. Okay, han gik videre. Okay. Top 9 situation. Okay, roligt. Okay. Der er en fjende. Det er en ægte fjende. Han er i liv. Hvad gør vi? Sætter et turret. Det er en fjende. Jeg går i panik! Hvad gør jeg? Jeg går i panik! Hvad fanden? Jeg går lidt i panik! Hvad skal jeg gøre? Edit! Lav en dør! Hula hoop! Oh, shit. Hvad gør jeg? Når man er i tvivl, altid hula hoop. Shit. Hvad gør vi? Hul og hub. Ej, det er ikke noget. Det er forkert beslutning. Der er ikke tid til tårer. Der er ikke tid til følelser. Der er ikke tid til panik. Der er ikke tid til kærlighed. Der er ingen, der går i panik nu. Okay, vi har en, der bokser sig ind der. Han fatter nok ikke noget. For ellers så bokser man sig ikke ind på den der latterlige måde. Okay. Okay. Så kører vi fandme. Chakalak. Hvad end I gør? Hvor fanden er han henne? Hvad fanden er han? Vi har en hacker, vi skal have rapporteret. Kalder alle vågne.
Mayday, mayday, vi har en kode blå. Vi har en hacker, som i en top 5 situation. Simpelthen, jeg tror det var auto-aim, simpelthen. Jeg tror det var auto-aim, kalder alle vogne. Vi har noget auto-aim. Vi har en bandit, en bagøler, en banditter i habiter. Vi skal have fat i denne mand. Det formodes, at gerningsmanden han bruger auto-aim. Yo, Gustav, man. Yo, Gustav, buddy. Gustav, forstår du? Vi to familie. Jeg dræber mand, der boller din mor. Okay, familie? Udspekuleret provokation. Det er en udspekuleret provokation. Simmehjern. De tager det godt nok seriøst, dem her chat. Mayday, mayday, vi har en hacker, vi skal have fat i. Oh. Det er Johnny. Ja. Ja, Epic Games. Ja, hallo. Det var Epic Games, der lige ringede for at refundere et win. Because I do not know. Hallo? What the fuck? Det er sgu da ikke mig, der har været her, er det det? Hey blokken, og velkommen tilbage til min kanal! Knip en kat og hils Anton. Headshot, and then his dick fell off. Vi skal simpelthen have en snak, drenge og piger. Det der sker nu, drenge og piger, det er, at der er ved at ske noget ret unikt på den her stream. Vi skal ikke gå i panik nu, men vi er i en vaskeægte top 10 situation. Hvorfor er folk så tryhard nu om det? Altså, det er sådan helt gagak. Prøv lige at se dem. Prøv lige at se dem. Uh-oh, retard alert! Mega retard. What you doing, son? Lad være med at lade som om I ikke er imponeret, chat. Okay. Thank you. Pretty dope. Pretty dope. Altså, det er næsten som at se World Cup lige pt. Det er næsten som at se World Cup lige pt. Folk er meget imponeret over det, de ser lige nu. Match. Easy win. Headshot. Go
god stinkbombe har du. Hvad er der? Hvad er der, Kasper? Hvad snakker du om? Jeg ved ikke, om du kan se det. Men kan du se den prik, der er? Kan du se den prik, der lige her? Det er en anden modstander. Der var ikke kun to i det game. Det snyder lidt, men der var en til. Han timers aftaler sidste år, men der var en til.